Yes. Jeg har trukket socialisation i det senmoderne samfund, og jeg har udarbejdet en problemformulering, der lyder: Hvordan har unges udfordringer ændret sig i det senmoderne samfund, og hvilke sammenhænge har disse udfordringer med social arv? Og til det der vil jeg gerne besvare 3 spørgsmål. Hvilke udfordringer møder unge i det senmoderne samfund, som de ikke har mødt i det traditionelle samfund? I hvor høj grad har social arv stadig indflydelse på socialiseringsprocessen i det senmoderne samfund? Og til sidst, kan man ændre forudsætningerne for de unges takling af de her udfordringer, som de står overfor i det senmoderne samfund? Yes, og vi kan stille og roligt gribe fat i bilag 1, hvor Baumann han fokuserer på unges individualisering. Og han udtaler her: de har frihed fra snærende, støvede normer om solidaritet, frihed fra lokale fællesskabers konservative rammer. Og det handler ligesom om denne her, hvad kan man sige, aftraditionalisering, der er kommet fra det traditionelle samfund til det senmoderne samfund, hvor man ligesom har gjort op med det traditionelle samfunds normer og værdier. Og vi kan roligt gå videre til bilag 3, som fokuserer på at unge de skal være til at være mere selvstændige. De er begyndt her i det senmoderne samfund at løsrive sig fra forældrene, og man kan tale om det her frie valg, som de unge har fået. Og af det her frie valg, der kan der både være nogle positive effekter, og der kan også være nogle negative effekter på individet. Det frie valg, det kan fremstå som et hav af muligheder, der ligesom kan gøre, at individet bliver helt forvirret og nærmest føler sig helt magtesløs. Og det kan føre til, at man tyr til andre midler for at blive lykkelig. Og der kan vi hive fat i bilag 2, som er her, hvor det siger: ungdommen i dag har for høje forventninger til, hvor nemt livet skal være, samtidig med, at de har ekstremt høje krav til sig selv. De ambitiøse unge udgør den største del af ungdommen i den her generation, mens resten af generationen er i den anden boldgade fuldkommen fortabt i ungdomsarbejdsløshed og meningsløshed. Og begge grupper har store grunde til at medicinere sig ud af deres magtesløshed. Og det her bilag ligesom prøver at sige, det er, at det her hav af muligheder, som er kommet i det senmoderne samfund, det kan gøre, at individer de føler sig magtesløse, så de kan ty til andre metoder for at føle sig lykkelige, som blandt andet at begynde at tage lykkepiller. Men der er selvfølgelig ikke kun negative effekter ved det her frie valg, som man har fået. Der er selvfølgelig også, at man lige pludselig får mulighed for at gøre, hvad man gerne vil. Men der er ikke mere det, der hedder, at hvis din far er landmand, så skal du også selv til at være landmand. Du har lige pludselig her i det senmoderne samfund fået lov til sådan selv at kunne bestemme, hey, hvad vil jeg gerne med mit liv? Og det er jo ekstremt positivt. Men hvis vi så hiver fat i bilag 6, viser det sig, det står her, at en kombination af blandt andet forældre uden uddannelse, og som ikke har fast bofæste, og som ofte også er skilt, de børn der lever i de familier, de er rigtig udsatte, og de har ekstremt dårlige chancer for at kunne klare sig i det senmoderne samfund. Så meget det tyder altså på, at den primære socialisering, den har en afgørende forudsætning for, hvordan unge de klarer sig i det senmoderne samfund. Fordi formelt set kan man sige, at vi har det her frie valg, men man kan så sige, ud fra bilag 8, så er det frie valg måske ikke så frit alligevel. Fordi at ud af bilag 8, der ser vi på figur 2,1, social arv ved folkeskolens afgangseksamen, hvor vi kan se, at jo højere uddannelse dine forældre har, jo højere karakter får du også. Og det vil netop sige, at social arv, det spiller altså stadig en kæmpe stor rolle i det senmoderne samfund. Så derfor er det ikke bare et frit valg, du har. Du har ligesom nogle forudsætninger for, at du kan klare dig. Og det taler teoretikeren Bourdieu desuden om, hvor han har en teori om det, der hedder habitus, som er de indlærte koder, der ligger til grund for de handlinger og den måde, vi agerer på i hverdagen. Man kan sige, at ens habitus, det inkorporeres af den sociale og den kulturelle baggrund, som man har. Og det skaber de her indlærte normer, som ligesom siger, hey, hvad er okay at gøre, og hvad er ikke okay at gøre. Og derudover der har Bourdieu også en teori om kapital, som er delt ind i 3. Den er delt ind i social, økonomisk og kulturel kapital, hvor i det senmoderne samfund beskæftiger vi os mest her med kulturel kapital.
Fordi man er vokset op med forskellige værdier. Det er alle, og man har lige her i det senere samfund har man fået andre forudsætninger for at kunne klare sig bedre. Man har blandt andet fået de her sprogkoder, som vi kan hive fat i bilag 5, som hedder højtlæsning giver glæde hos børn og voksne, som ligesom handler om, at højtlæsning det skaber en højere kulturel kapital hos de unge, hvilket vil sige, at hvis forældrene læser for børnene, så vil de blive bedre, og de vil lige pludselig kunne indgå i en diskussion, i en argumentation med forældrene, som vil skabe en højere kulturel kapital for dem, som vil netop vil gøre, at de vil klare sig bedre i gymnasiet, de vil klare sig bedre på arbejdsmarkedet, de vil klare sig bedre igennem hele deres liv, og det er ligesom virkelig, virkelig vigtigt for dem. Yes. Så altså social arv, det har fortsat en kæmpe stor rolle i det semimoderne samfund. Og netop fordi vi i analysen har understreget vigtigheden i kulturel kapital, så i forhold til de unges fremtidige uddannelsesniveau, så er det relevant at hive fat i bilag 4, som forklarer, som ligesom giver et løsningsforslag på hvordan man kan forbedre fremtidens uddannelsesniveau. Og for at minimere den her udlicitering til ekspertsystemerne, så er der en børnehave i København, der har forsøgt at skabe en større kontakt mellem pædagogerne og mellem forældrene. Og det man ligesom gør, det er at prøve at lave et samarbejde mellem den primære og den sekundære socialisering. Og meningen med det er ligesom at skabe en bedre indlæring hos børnene. Men problemet her, det er bare, at de forældre, der er ressourcesvage, de har ikke de samme kompetencer, som de ressourcestærke forældre har. Så dermed, de ressourcesvage forældre kan ikke gå ind og tage det her ansvar, de kan ikke engagere sig i det her samarbejde. Og der kan vi hive fat i bilag 7, som viser, det er en tabel 6,3, hvor der står mødre og fædre tid brugt på primær børneomsorg, fordelt efter uddannelsesbaggrund. Og det er opdelt i timer og minutter per uge. Og der kan vi se, at et ikke-faglært forældrepar, de bruger altså betydeligt mindre tid på primær børneomsorg, end forældre med en lang videregående uddannelse. Vi kan sætte nogle tal på, så kan vi tage en mor, der er ikke faglært, bruger om ugen i gennemsnit lidt over 9 timer på børneomsorg, hvorimod en mor med en lang videregående uddannelse altså er helt op på 15 timers primær socialisering. Så det forklarer jo godt, hvordan at de ressourcesvage forældre heller ikke vil kunne tage ansvar, heller ikke vil kunne gå ind og engagere sig i det her projekt. Og til det, der kan man ligesom sige, at politikerne, de har netop gået ind og prøvet at få styr på det her problem ved at lave den såkaldte nye skolereform, hvor man mener, at børn de skal til at gå længere tid i skole. Og det er jo super smart, fordi det skaber jo lige pludselig en større kulturel kapital, hvilket vil skabe bedre uddannelsesniveau, og så går det jo bare deroppe af. Så det er jo kanon godt. Men spørgsmålet kan så være, fordi der er selvfølgelig nogle variable ved alle ting, og her der kan man sige, at de ressourcestærke forældre måske bliver sat til siden. Fordi de vil jo netop gerne kunne forme og kunne opdrage deres børn, som de gerne vil, og det i og med, at man lægger bare lidt mere tid af til den sekundære socialisering. Det gør jo netop, at man fratager forældrene noget af ansvaret. Og det er de ressourcestærke forældre jo ikke just interesseret i. De vil jo netop gerne selv kunne forme deres børn. Men altså, der findes selvfølgelig ikke nogen klar løsning på det her problem. Og politikere og institutioner, de prøver alle at komme med nogle løsningsforslag til det, og det er super svært at finde løsning, men ja, der vil være positive og negative aspekter ved alle ting jo. Og som konklusion på alt det her, der vil det være, at man ligesom prøver at begrænse den her negative social arv ved både at skabe kontakt mellem forældre og
pædagoger, samtidig med at man prøver at lægge mere ansvar over på den sekundære socialisering ved at lade børn gå længere tid i skole. Yes, og det var det jeg havde.